Jo, det kan vi godt se. Så vi har et scenarie her. Ja, det er det scenarie. Ja. Så vil vi snakke om noget med sekret. Ja. Så vil vi have den der vi selvfølgelig kigge på symptomer. Ja. Ja. I forhold til så der er noget med kvalitet og søvn. Det kan også være noget i forhold til kold. Ja, så koblingen er det her med, at man møder borgeren, man kommer ind, han ligger i sengen. Og der står ikke, om han halv ligger eller helt ligger, eller om han har en plejeseng eller ikke har en plejeseng. Så spørgsmålet er jo om lejringen, altså start med at overhovedet få ham op, få løsnet, få der fri luftveje, få åbnet vinduet. Sådan at vi overhovedet starter med det, og at han jo netop sover dårligt. Så det her kunne være noget, når vi har gjort det andet færdigt, kunne man jo godt komme ind omkring det her med søvn generelt i. Hvor god kvalitet har man, hvis man har kold? Hvorfor er det, at de nogle gange sidder i en stol og sover, ikke? Ja. Så, ja. Yes, så var det nogle højder. Ja. Ja, så det her vil det være noget med sortering og temperaturen, hygiejne. Der er et helt afsnit. Så snakker vi også om professionelle om. Ja. Professionel omsorg og egenomsorg kunne faktisk komme ind over, den er jo dårlig i dag, ikke? I forhold til, hvad den plejer at være. Hverdagsrehabilitering kunne man drage ind her. Det jeg fylder bare på. Det er jo det ene mål, I har også. Så det handler, det kan I snakke om i alle borgere, det her jo. Det er der knæk i egenomsorg, uanset hvad. Ja, så er det i forhold til værtsætning generelt. Ja, som ligger som, at man kunne både tage det ind under, der er noget omkring hold generelt. Og så er der noget omkring herovre nogle observationer, som også handler om vejrtrækning. Det er jo, hvordan man starter jo. Jeg tror, det var det. Jeg havde lidt svært ved at finde ud af i forhold til, der er ødemer, hvor vigtigt det er i forhold til den her. Det kunne man tage. Faselød er jo ikke så godt. Det er ligesom søvn. Ja. Så kunne ødemer også være en af de ting, man har taget med, det skal I vide om. Men vi starter ligesom her. Ja, fordi det var ikke ligesom Men hvis I nu skulle starte, nu har I har været inde og lavet en brainstorm på, hvad kunne det handle om? Hvis I så skulle starte nu med at lave handlinger, hvad vil så være det første, du tager fat i nu? Nu kommer I hjem til Arne, han ligger i sengen. Han har sovet dårligt, besværet vejrtrækning, han føler sig sløj. Ja, prøv bare at starte nu. Vi skal ikke gå hele turen igennem, men hvis du skulle starte nu, hvordan vil du så starte? Du sidder til eksamen. Fortælle lidt om ham, kan du sige? Det kunne være. Ja. Og så selvfølgelig den psykolog. Og så har det altså top så. Ja. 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 Og så med den ja. Ja. Så hvis man skulle starte den her ud, som I har tænkt, så kunne det være noget med, at jeg kommer hjem til Arne, jeg observerer, at han ligger i sengen, han klarer besværet vejrtrækning. Jeg ved, at han har kold. Kold er en obstruktion i lungerne, det står opsorbet eller hvad, så fortæller man noget omkring kold. Her er der også øget sekretdannelse, man puster mere slim op. Jeg kan se, at der ligger lommetørklæder, så jeg vil tage nogle handsker på, og så vil jeg tage fat i de her lommetørklæder, og selvfølgelig samle dem sammen. Men jeg vil også observere, om jeg kan se, hvad farve de har.
Når jeg observerer, så er det fordi, jeg er i gang med autopsi. Tidligere afsløret med begyndende sygdom. Det betyder, at når jeg kommer ud hos alle borgerne, så skal jeg være opmærksom på at lytte, observere, reflektere og reagere. I forhold til det her, der lytter jeg jo til, er der noget med vejrtrækning. Og så kan man bruge det her til at forklare, hvordan vil jeg autopsi ude hos Arne nu. Og hvordan kommer jeg så videre med det? Jeg ved, fordi han er kold, så er der risiko for lungebetændelse. Man får hyppige infektioner. Derfor vil jeg observere, om han har, og så kommer nogle af symptomer måske. Det kan være, at han har feber, så vil man se sådan her ud, og så videre. Ja. Hvis han ligger nede i sengen, så skal jeg sørge for at få ham op, så skal jeg handle på det, og så videre. Kan I se det? Jeg kommer for at hjælpe med personlig hygiejne. I dag har han et større svigt i egenomsorgsevne, end han plejer. Egenomsorgsevne er, når ens krav overstiger de ressourcer, man har. Det betyder, at man ikke kan varetage det selv, som man ellers ville gøre, hvis man kunne. Når jeg kommer hos ham, så er jeg professionel. Det vil sige, at jeg yder professionel omsorg. Det betyder, at jeg, og så kommer teori, hvad er det betyder? Derfor vil jeg, ikke? Så er man i gang, og så får man anvendt teori. Han sover også dårligt. Det kan også være fordi, at og så var han med det. Ja? Jeg var lidt i tvivl i forhold til, at i forhold til tops, så skal vi være fat med det. Ja. Men isbarn, den bruger man ikke den gode. Nej, men den har I haft. I må gerne sige, at jeg bruger isbarn og ringer til en assistent eller sygeplejerske. Det gør jeg, fordi det skal være tydeligt og konkret, og at de ved, hvad de skal handle på. Det må I gerne. Men den er ikke med. Den er et ny bog. Jeg tror ikke, det står. Vi kunne nemlig ikke finde den. Men vi har jo haft det. Ja. Ja. Lene? Nu vi får den her topsmænd over, er det så vigtigt for, at vi er inde mod det, der er relevant for den her case, så hvis du nu siger, når man topser, så handler det både om, hvad borgeren fortæller os, hvad jeg kan læse mig til, hvad jeg selv kan observere, og hvad jeg kan måle. Hvis jeg tænker, at borgeren måske har lungebetændelse, så kunne han godt have feber. Hvis jeg har fået en delegering, fordi det ligger under sundhedsloven, så må jeg gerne måle temperaturen, hvis borgeren har en termometer. Når man har feber, så hedder det 38 eller derover. Altså så demonstrerer man viden i forhold til, at det kan du gøre. Det er ikke sikkert, at du kan måle blodtryk og puls her, og det er ikke sikkert, at du kan bruge det, og puls vil være for højt, hvis han har feber. Det kan du også måle. Respirationsfrekvens kunne være relevant her. Så bare husk at sige, fordi det ligger under sundhedslov, så skal jeg delegere, uden at forklare, hvad det er. Bare demonstrere, at jeg ved det. Nu medicin er i bogen omkring luftvejen, og han har en evaluator. Ja. Du vil ikke bruge den, som en del af din, hvad du gør. Det kunne man godt. Man kunne nemlig godt, og det er igen, hvor langt kommer vi ind. Alt det her kunne vi godt snakke om i 10 minutter. Så vil jeg sige, han får jo en inhalator. Har du gjort nogle overvejelser om, hvordan den kan bruges? Nå, jeg siger så. Hvis han nu har en inhalator mod forværing af vejrtrækning, og han har svært ved at få luft, så vil jeg da kigge i FMK og se, om der er noget, jeg kan give ham. PN, og så skal jeg ringe til en sted for at få altså. Så hvis ikke du selv siger det, så kunne jeg spørge om det. Fordi det kunne man også starte med. Få ham op og sidde. Jeg kommer ind til Arne, han har besværet vejrtrækning, han ligger i sengen. Jeg vil selvfølgelig starte med at få ham op og sidde, få min pude under armene, klappe op, åbne vinduet, og så vil jeg kigge i FMK eller spørge Arne, om han har noget inhalation mod forværing af hans kold. Og så starte der. Det kunne man også. Man kan også starte med at sige, jeg ved, at han er kold, og så starte med at fortælle om kold, for det er baggrunden for overhovedet at handle på alt det, man skal. Det er også en mulighed. Det kan også være, at man bare handler, og så gemmer man det her, til jeg spørger. Arne har jo kold. Nå ja, så skulle du høre, hvad det er for noget. Derfor er det, jeg kigger efter slim og sådan noget, ikke? Alright. Ja, men det kan godt være, det er et dumt spørgsmål, men der står her, at det er første gang hjemmeplejen kommer i gang. Og det, det skal vi vel også handle og reagere ud fra. Ja, og det er fordi, at det fik jeg ikke lige slettet. Fordi det vil der ikke stå. Det er ikke, nej. Det er fordi, jeg tog den fra sidste uge, for at det var lidt genkendt. Den skulle have været slettet, fordi det er ikke første gang. De kender Arne. Godt, du spørger. Men det er jo fordi, at den fik jeg ikke lige. Jeg lavede bare et scenarie, fordi det er det, du skulle handle ud fra. Ja, det er det. Og til særligt, når du er en kendt borger, når man læser case, så kender man borgerne igen. Det er ikke første gang, man kommer med det. Jeg mener ikke, at der er det. Men hvis det er, så skal vi forholde jer til det. Jeg mener ikke i jeres scenarier. Der er i nogle af de andre fag, der mener jeg, vi har noget, når det er første gang. Hvis det er første gang, så må I forholde jer til det. Jeg kan ikke lige huske det, faktisk. Emily? Hvad? Ja, fordi så kan man sige, at nu har man udtømt alt det her. Vi har handlet rigtig meget på vejrtrækning og det første, og det er også det mest akutte.
Så kunne man sige, hvis man har tid, eller lave som nummer 2 problemstilling. Så laver vi en problemstilling mere, som vi har med på vores planche, eller måske når vi at sige det de sidste 2 minutter, så starter vi igen, og så siger vi, det kunne være her, opsæt det her, ikke? Jeg kunne se, at når jeg kommer på badeværelset, så ligger der vådt tøj. Det lugter af urin. Det kunne være tegn på urinvejsinfektion, for det er en af symptomerne, eller en af observationerne. Så det vil jeg også observere for. Så snakker vi omkring UVI. Vi snakker omkring, hvordan får vi vasketøj. Vi kunne også snakke omkring ejendomsordenen i forhold til personhygiejne er svær i forvejen, og nu er den der helt. Vi kunne snakke om det lige. Så kan man tage fat i det her også. Den er sådan lidt delt i 2. Det mest akutte er vejrtrækning, fordi hvis vi ikke kan få luft, så... men det kunne både være lungebetændelse, men det kunne faktisk også være UVI. Hvad gør vi det ved? Hvem skal vi samarbejde med? Hvordan ser urin ud? Hvad skal jeg observere? Hvad skal jeg spørge ham om? Så kunne det også være sådan noget med, at du kommer for at hjælpe ham i bad. Så kan jeg sige, jamen, når du nu møder Arne i dag, tænker du så, at han skal i bad? Nej. Er det okay? Det er okay. Præcis. Så kunne man nemlig sige, nej, jeg vil i stedet for at tilbyde, at han lige kunne blive soneret og vasket i ansigtet, og måske lidt under armene og så videre. Det mest vigtige, jeg kan lave ned til toilet i sengen, hvis han har en pejseng. Så I skal ikke forklare ergonomi, bare vide, at det skal, det ved jeg godt. Fordi jeg hører nogle gange nogen, der bliver meget sådan, jamen det er det, han skal hjælpe til, jeg kommer for at hjælpe ham med det, så skal han det. Nej, det her er et aktuelt scenarie, hvor der er sket nogle forandringer af hans normale tilstand. Ergo, så skal I tænke, ikke i dag. I dag har han brug for noget andet. Så det er rigtig godt set, det skal han selvfølgelig ikke. Og ellers så lærer man af det. Jeg vil gerne lige dele en historie med, da jeg lige var helt nyuddannet sygeplejerske, eller var jeg måske stadigvæk studerende. Det var en af mine sidste, lige inden jeg blev færdig i hvert fald. Jeg var på sådan en afdeling, hvor vi havde kold patienter, som kom med lungebetændelse eller bare kold i forværring. Og så fik vi en mand ind, som sådan rent hygiejnemæssigt sådan ikke var i så god stand, men han havde meget svært ved at få luft. Så tænker jeg jo som den der flinke sygeplejerstuderende, eller måske var en uddannet, jeg kan ikke huske det, han skal da have et bad. Så jeg får den her ældre mand ud i bad. Han havde en situation, det der, hvor man måler, hvor meget man ilter på nogle af 70, da han kom. Og det var fordi, jeg var nyuddannet, og jeg havde tænkt mig ikke om. Selvfølgelig skulle det ikke være bad, det er fuldstændig tåbeligt. Jeg tager ham ud i bad, og jeg lukker døren og begynder at bade ham i varm damp og så videre og så videre. Ja, præcis. Og han blev skrubbet godt, for han var meget beskidt. Og tager ham tilbage på stuen, og så har han en iltmætning på nogen af 60. Og han skal jo have ilt og medicin og alt muligt andet. Og det var først næsten efter refleksion, kom til at tænke på, okay, hvis jeg nu havde brugt min viden lidt bedre, og ikke havde været så fokuseret på mine egne, og det er også derfor, jeg siger det til jer. For det første, damp, kold, det har vi snakket om i går, ikke så godt, vel? Bare det at skulle anstrenge sig, ikke så godt. Og i forvejen saturerer så dårligt at komme ind med en forværing. Han havde måske lungebetændelse, det var akut, vi havde ikke fundet det endnu. Det lærte jeg virkelig meget af. Heldigvis overlevede han, og han fik det så godt, som han gik ikke til, det kunne han lige gjort. Rent sagt, han var faktisk, ja. Så det der med, at man nogle gange lige prøver at ikke at være for fokuseret på, hvad man egentlig skal. Altså jeg havde sådan, han skal i bad, han var meget skidt, og jeg var fokuseret på mine egne, altså infektionsrisiko, det var sådan, det var det mine øjne var på den dag, frem for at han jo faktisk var rigtig svær at få hver dag. Så det der med lige at tænke sig om, og ikke være for fokuseret på det, man kom for, men lige vurdere situationer og få observeret og reageret rigtigt. Det må man gøre. Så, men det har jeg aldrig gjort siden, og jeg ved rigtig meget om de nu kan tage. Ja. Så, men det er bare for at sige, så kunne man tage den videre. Den var lidt todelt. Så hvad man lige får snakket om først eller sidst, det var den anden gang. Ja. Og så kan man sige, så kan man tage fat i noget af det, der også står i casen. Det er jo ikke med i scenariet. Men det kunne man da godt have med, fordi det her skal I også vide. Hvis borgeren har overforkalkning, hævet ben, eller diabetes har i risiko, eller immobil eller andet, ødemer, det har en forventning om, så det ved man. Hvordan observerer man ødemer, og hvad er venepumpen? Det her med, at når man bruger muskler, så klemmer det på venerne, så klapperne åbner, og man lettere får tilbageløb til hjertet. Og hvis ikke det er i orden, så kommer der væske ud i benet. Så bliver det hævet, og man kan lave det der, hvor man trykker. Så kan man lave venepumpeøvelser.
få borgeren i gang med noget motion. Det skal I kunne. Ved UVI kan man tage det urinprøve til. Hvis du har det, for eksempel på plejecenteret, har man måske et urinprøvetagningssæt, så vil jeg aftale med en assistent eller sygeplejerske, om man skal tage en urin fra, hvis det er muligt. Ja, så man ikke skal til at have borgeren til at gå på toilet igen. Det kan nogle gange blive lidt besværligt. Og så vil man jo observere urinen, er den grumset eller plumret, eller hvad I vil kalde det, er den som ujævn, eller ikke gennemsigtig, eller hvad man skal sige. Ikke klar. Purulent, hvis vi skal bruge det som rigtigt. Kan man se, hvordan man tager en urinprøve, eller hvad siger tager en urinprøve, for eksempel? Ja, hvis du har på et plejecenter, har du de der sæt liggende måske, så kan du godt Nej, gøre jeg det. siger, hvordan du tager urin. Det er det der, det har I prøvet på første skoleperiode, hvor I havde sådan et sæt, I skulle. Kan I huske det? Nogen kan godt huske det her. Ja, så må du lige læse det til jer. Nej, jeg ved godt, men det siger, hvad siger, man kan tage en urinprøve, eller hvordan du tager en Kan du urinprøve? vide det til eksamen, hvordan man gør det? Nå, Jeg tror, det er det, hun spørger. okay, om hvordan man tager den. Ikke nødvendigvis. Fordi der er meget andet, man snakker om. Det kan I jo se, der er jo mange ting, vi kan snakke om. Men det vil spørge, hvad kigger man i, for eksempel når du tager for eksempel urinprøve, hvad kigger om sæt eller... Ja, det skal du ikke vide. Bare hvad lød. Det spørger ikke. Nej, det spørger jeg ikke om. I skal kunne observere på det, at den ser uklar ud, og at den lugter mere kraftigt, end den plejer. Det er det, I skal kunne. Fordi farven, man kigger på farve og mængde, og altså alt det der, man spørger ind til symptomer, om det sviger, når man tisser og sådan noget. Ja. Og så skal I kunne forebygge det ved god hygiejne, kan man sige. Hvis man nu har en borger, hvor der står, borgeren går tit rundt med våde benklæder, eller våde bukser, eller fyldt blæ, et eller andet sådan noget, så kunne det være oplagt måske at snakke ind i, at vi skal hjælpe med at forebygge urinvejsinfektion ved at lave god hygiejne. Og så ikke bruge 5 minutter på at fortælle proceduren om nede toilettet. Ikke, altså, det er helt kort, hvis man har det med, så er det noget med korrekt nede toilettet, forfra, bagud, indenfra, ud, start og urin, altså ikke noget med, altså, nej, det har jeg hørt. Høje, venstre, afgrænsede, nord, søde. Det bliver for lang tid at bruge på ingenting, så det skal ikke kunne. Yani, op og ned, ret til ret, og Ja. Ja, vi starter med urinrøret, og så bevæger vi os ud af, vi skal huske at smide kloden. vi snakker om teoriprincip, Ja. hvis det var ind fra ud eller ud fra ind. Det kommer an på, om det er forfra eller bagved. Det er det. Maslow kan I altid tage med. Maslow skal I kunne. Det er en forventning. Det skal man kunne. Er der nogen, der har tænkt en anden måde at gribe det her an på, end det vi lige har snakket om? En anden måde, eller har nogle andre ting, eller nogle flere ting med? Husk, når vi snakker tops, så kigger vi ikke kun på borgeren, vel? Vi kigger også på omgivelser. Så når man skal fortælle generelt, når vi laver tops, så er det, vi kigger observationer hos borgeren. Men vi kigger også på, hvis nu Arne han har været vant til at have en meget opryddelig lejlighed, og pludselig er det meget rodet. Eller det der med, at der lugter meget af urin. Så vi bruger vores sanser til at observere både rundt om, men også på borgeren. Husk det, når I fortæller om, hvad det er. Så må man gerne sige noget om, og ude der, hvor jeg kommer fra, der triagerer vi. Vi laver sådan en rød, gul, grøn, og det gør vi hver morgen, hvor vi sætter borgerne ind i. Så det må I gerne, fordi triage er også med i jeres bog. Ja. Og det er lidt forskelligt, hvordan man bruger det ude i sin kommune. Så? Hvad for noget? Ja, rengøring. Den er nemlig også med i forhold til det med urinen. Så når man skal rengøre ude på badeværelset, så er der også nogle særlige principper, og hvad må man bruge af sæbe og alt sådan noget. Det er også en helt afsnit i bogen. Så I kan godt se, at der er masser at tage fat på. Jeg ved ikke. Hvad med det der med, at den ikke kan få luft og forankring? Ja. Kan man komme ind på det? Ja, endelig. Så noget omkring, når vi har omkring vejrtrækningen, at man siger noget om, hvis han har meget svært ved at få luft, så vil jeg kunne se det ved, at han får blå læber, han får blå negle, han hiver efter vejret, han bliver måske rigtig bange. Så hvis jeg skal berolige ham, så vil jeg tage fat i hans hænder og bede ham om at trække noget helt ned i maven. Og selv vise, hvordan, og vise, at jeg er der og give dig ind til vejrtrækning og roligt. Og øjenkontakt. Øjenkontakt.
Jeg kunne også finde på at sige, hvis jeg nu så lige skal ind omkring en mål, ikke selv har og ikke kan snakke om det, så siger jeg, hvad nu hvis du møder Arne, og han bare har så svært ved at få luft, han er bange, han har blå læber, han hiver efter vejret, han er klamsvedende, og han sidder sådan ind over et bord, hvad gør du? Det er jo først hjælp. Ja, men du skal lige have ham beroliget og Jo. Så kommer det her, jeg vil selvfølgelig observere for det og det og det, jeg vil berolige ham ved, at det og det, jeg vil se, har han noget inhalationsmedicin, som jeg kan give ham, og så vil jeg ringe til min assistent eller sygeplejerske. Det er første hjælp. Det er ligesom lav blodsukker eller halsudlammelse. Så har man lavet første hjælp. Hvis borgeren med hjertekarsygdom pludselig får hjertestop, hvad gør I? Hjertelungeredning. Det kunne man også blive spurgt om. Det er også et mål. Men det er relateret til borgeren, og det han fejler. Ja? Hey, Camilla? Efter sådan et forhold til hygiejne, hvor man skal være sammen med rehabilitet op og det. Ja, så det der med det snotpapir. Ja. Ja. Så man kan også snakke om, at når borgeren nu har tendens til, at der er nogen, de går bare og smider det der, så kan man godt snakke med borgeren omkring hygiejne i forhold til, at det er noget smitterisiko. Så noget med at få en skraldespand hen til sengen og stå, så man kan sikre sig, at han kan smide sit eget, og måske noget sprit til hans hænder, hvis han er interesseret i det, eller i hvert fald bruger handsker og sådan noget. Ja, helt sikkert. Fordi det er sekret, der kommer ud af kroppen, så skal det beskytte sig. Hvad betyder sekret? Ja, det er slim. Ja, men sekret, det er sådan alt det, der sådan siver ud af kroppen, eller hvad man skal sige. Hvis du har et svar, og jeg er lige. Men det er godt at spørge, fordi det er det der ord, man... Ja. Ja? Hvad tænker I nu? Shit. Hvis du nu laver sådan en her. Det snakker vi jo om, Ja. jeg er ikke færdig med det, men det hjælper lidt på det der. Det man skal, sådan helt overordnet, det man skal huske, det er, at man skal vide, hvad teorien er, og hvordan man bruger den. Eller omvendt, man laver handlinger, og så begrunder man med teorien. Så når man starter med at observere borgeren, så er det fordi, man ved noget om TOPS. Så må man gerne helt overordnet sige, at TOPS betyder tidlig opsporing begyndende sygdom. Det betyder, at jeg skal lytte, observere, reflektere og reagere. Det gør jeg hjemme med Arne ved, at så man får teorierne i spil og ikke kun handler. Og omvendt, at man ikke kun har teori uden at handle hos borgeren. Og man går først med borgeren eller bagefter. Altså, det er jo, hvad man er til. Det kan være på grund af ens viden, så handler man, eller man handler på baggrund af, at man vidste, altså, det er ligegyldigt. Bare I får understøttet med viden. Så det ikke bliver, at man vil en hel masse med borgeren, men man har glemt hvorfor. For I ved jo godt, at ham her skal op og sidde og have, ja hvorfor? Ja, det er noget med frie luftveje, og der skal være plads og ildudveksling i lungerne. Fordi det er det, I ved noget om lungerne. Eller hvorfor man ikke skal spise for meget sukker ved diabetes. Jamen, der sker noget med, at det bliver inde i blodbanen, og ikke kommer ud i cellerne. Og... Struktur, er det okay? Ligesom det? Ja, du må, altså, I vælger fuldstændig selv, hvordan I bygger det op. Fuldstændig. Ja. En hjælp, hvis man laver en planche, eller har nogle modeller med på nogle papirer, så er det en hjælp for en selv, hvis man ikke når at snakke ødemer. Så spørger jeg måske, hvis I er heldige, at det lige passer. Ej, hvis det er relevant, så siger I kan se også, eller UVI for eksempel. Har du overvejet det der våde tøj? Ja, nu skal du høre om det. Men det er ikke sikkert, at I behøver det. I kan også bare have det på jeres kort, og så ved I det stadigvæk. Tag det med, der giver mening for jer selv. Ja, vi har snakket om Maslow. Skal det være fysisk behov? Det skal være det, der passer til. Ja. Så når vi snakker det her med vejrtrækning, så er vi i det. Så vil man sige, at der er nogle behov. Her er vi lige nu, fordi han har problemer med vejrtrækning. Det skal jeg selvfølgelig gøre noget ved. For man kan ikke være her, før man har gjort noget ved vejrtrækningen. Det går jo ikke, at man ikke kan få luft, og så skal man i gang med alt muligt her. Det kan man ikke. Men i forhold til personlig pleje, som han har svært ved, så kunne der godt ligge noget identitet og noget selvrealisering i forhold til, altså præstation og selvrealisering i forhold til at sætte et mål om, at jeg kan komme til at gøre det her. Så arbejder vi her, hvilket betyder, at man måske kan nemmere være med til det her. Men på den anden Natasha, der er nogle sikkerheder, for eksempel på behandling som læge og det og det. Sikkerhed her kunne også være, hvis han nu ikke fik noget medicin, eller han ikke havde en plejeseng, og han kunne komme ordentligt op og sidde, så han kan trække vejret bedre. Og
Ikke? Så han har noget sikkerhed i, at du kommer, og der er et sted at bo, men det kunne godt være, at han manglede noget andet. Fordi Ikke i går vi netværk. har haft en lille snak om den sikkerhed, vi ser på nogle litteratur, der siger sikkerhed, vil du have en hus, vil du have en... Det er det også. Det har en anden betydning i den bog, end i den blå bog. Ja, og det... Men det er også det. Ja. Det er sandt. Jamen, det var det alligevel. Jeg kender litteratur, men... Andre spørgsmål? Ja. Hvis man så siger, at man case, der handler om funktion, hvad hedder det, borgeren har diabetes. Så til eksamen, så kan du ikke gå på at spørge om ko, og det er Nej. noget, borgeren slet ikke har. Nej, jeg vil aldrig spørge om på, hvis borgeren bliver diabetes. Og det er der godt med. I forhold til diabetes, når jeg siger, at I skal kunne det der med, hvad der sker, så er det sådan helt kort, hvor man siger, at det her det er bugspytkirtlen, her er nogle blodbane, og her er en celle. Bugspytkirtlen, den laver insulin. Det er en nøgle. Det her det er bugspytkirtlen, ikke? Den laver noget insulin. Det her insulin, det sender den ud i blodbanen. Det her insulin, det skal være med til at åbne for, at det her kan komme ind. Sukker kan komme ind i cellen, der skal man bruge de her nøgler for at åbne op ind til cellen. Hvis man mangler de her nøgler, altså insulin, eller at cellerne er mindre følsomme, det er typisk ved type 2, mindre følsomme, så bliver alt det her sukker herude i blodbanen. Så har man for højt blodsukker. Symptomerne på det er nok. Forståelsen af, at når man har diabetes, så ligger sukkeret ude i blodbanen, i stedet for at komme ud og blive forbrændt i cellerne. Og det er derfor, at hvis man får tabletter, så er det med til at øge følsomheden i cellerne. Så kan man nemmere bruge insulinen, men man producerer det stadigvæk. Eller man producerer mindre og får insulin tilført. Nogle kan også spise sig til det, fordi det her med usund livsstil er med til at blokere for, at cellerne er følsomme over for insulinen. Det er ligesom om, at den her nøgle, den passer ikke helt i, at vi kan åbne op herover. Og de her er ikke helt så følsomme for de nøgler, der er, kan man sige. Det passer ikke helt sammen, derfor så er man mindre følsom. Det er nok at lave sådan en simpel lille tegning og sige, at det er det her, der sker. Ikke kaste jer ud i alt muligt. Forståelse af, hvad der sker. Højt blodsukker, lavt blodsukker. Når jeg så går i gang med at dyrke sport, så skal jeg bruge mere energi. Kroppen vil forbrænde mere. Men der kan sukkeret op være lavt, Fordi så falder det, fordi vi forbrænder jo mere. Så når I tager borgen ud og dyrker motion, og det har det ikke været i 100 år, så har I altid noget druesukker eller en juice med i tasken. Og I har også noget med, hvor han kan sætte sig ned, så han bliver dårligt. En rollator eller tæt på en bænk. Eller de overvejelser skal I have. Det er det, I skal vide noget om. Ikke nogen stor udredning om pankreas og langharske øer og sådan noget. Det kan man gøre, hvis man er assistent. Det er bare lidt at producere. Giver det mening, når jeg siger det sådan? Hold det simpelt på forståelse. Brug viden til at forstå, til at lave handlinger. Ikke nogen lange udredninger om, hvad der sker i hele kroppen omkring alt muligt. Viden om, at når i urinvejene, at vi har et blære, der har lavet en sådan cisternefunktion, der tømmer sig, så når vi drikker rigelig væske, så vi får skyllet blæren igennem i forhold til at få urinvejsinfektion, altså bakterierne ud. Ordentlig siddestilling, når vi skal af med afføring, fordi vi har noget anatomi, der gør, at hvis vi ligger sådan helt, så kommer vi altså ikke ordentligt af med det op med fødderne, så vi har den gode stilling. Det er viden om anvendelse til handling. Det der, vi snakker om urin. Fik jeg ved, at jeg skulle drikke tranebærjuice. Ja. Men der er rigtig meget sukker i tranebærjuice, så får man til at tage Det er skrøne. Okay, jeg fandt ud af, at jeg godt drikke tranebærjuice. Ja. Du kan bare få det uden for. Nå, det er det. Man kan da få de der tabletter, der er på. Ja, der skal alt, prøv at begynde at... I skal, ja, og det er fordi, der skal meget til, før det overhovedet, altså det får et nedsæt pH-værdi, der gør det mere surt. Men altså, du kan ikke drikke dig til det. Det man så opfordrer til, det er jo, så får man nogen til at drikke mere, fordi det tænker, det er behandling. Og så er det for lavet skyllefunktioner, så virker det jo. Så, og husk, at væske ikke kun er vand. Ja. Og husk, at bevægelse, motion, ikke kun er, nu skal alle vores borgere ud og gå en tur. Det kan også være at rejse sig op og sætte sig ned 10 gange, eller gå ud på badeværelset selv med en rollator, hvis det er det, de kan for at få gang i maven.
at det er nok. Husk det, så det ikke kun er vand, og det er bare fordi det hører tit, eller gåtur. Ja. Og kom på toilet. Ja. Husk det med toiletvaner, når vi snakker obstipation. Benene op, hvornår går man på toilet, hvad plejer man, hvor længe er man om det, er det morgen, er det aften? Så det ikke kun bliver kost og væske og bevægelse. Husk det med vanerne, det står i jeres bog, men det er tit det, man glemmer det. Ja. Forebyggelse af tryksår, også oplagt til rigtig mange af casene, hvis det, der kan være noget med tryksår. Hvordan opstår det? Sidste spørgsmål. Ja. Altså, når vi trækker kiste eller tøj, må vi bruge den bog? Du skal bruge den bog. Skal vi? Det er den, jeg tror. Det er den, vi skal op i. Ja, det kan man sige, at vi har viden om det, så vi... Jamen, du skal bruge viden fra bogen, Ja. Hele som viden du fra skal den. bruge, når du laver handlinger. Og nej, I kommer ikke hele bogen igennem, Lene. Det er noget, De der repetitionsspørgsmål, skal de afleveres? nej, det er kun til dig selv. Ja, ej, det er kun som hjælp til, at man kommer bogen igennem, hvis man har brug for at repetere. Det er helt udelukkende bare til jer. Hvis der mangler viden. Ja, så er det en mulighed for at se, Og hvordan det går. spørgsmålene også på niveauets aktion. Hvor i bogen. Ja, det mener jeg bestemt, jeg har sat op i, at det passer. Ja, ja, ja. Yes. Så kan vi jo gå på ferie på ro. Så det næste gang, vi skal ses, når vi går herfra, jeg skal være her onsdag kl. 15 til 13. Nej, godt.